da de to hold mødtes tidligere på sæsonen. Det var for et par måneder siden, jamen det var en særdeles underholdende kamp, der blev spillet på Fyn, hvor FC København altså vandt med 3-2. Efter at det egentlig så ud som om, at det hele var afgjort ret tidligt. FC København var hurtigt foran med 2-0, så kom OB stærkt tilbage, selvom deres målmand i øvrigt blev skadet og måtte lade sig udskifte. Og alligevel så fik FC København altså hævet alle pointene hjem på et mål til allersidst fra Dam Ndøj, der det hele taget har været en forfærdelig underhånd for fynboerne. 5 mål i de seneste 3 kampe mod OB, så der er ingen som helst tvivl om, at de har Santinen inde omkring Carroll. Antonsen møder den, forlænger den, det har vi set før. Overlæggeren, Bolaños og 1-0 med en tilfældighed. Jeg tror, det er Santin, som har sidste fod på her og bringer FC København foran efter mindre end 4 minutter spil. Der må vi sige, at de var ikke bare passive en gang, de var nærmest passive 2 og 3 gange i OB-forsvaret. Det er lidt svært ved at forstå, hvad der sker i OB-forsvaret. Det ser ud som om, der i første omgang, så står der ikke en på den forreste stolpe. Det kan så være Roy Carroll, der har taget den beslutning. Men efterfølgende er der jo ikke nogen, der rigtig springer med. Mener, det er en zoneopdækning, de laver derinde. Det er spændende at se igen, hvor nemt det egentlig er det her bagerste område, Bolaños. Og det kan jo ikke komme bag på med Antonsen og ham, der forlænger det. Ja, den der, den kender vi. Den er blevet set herinde hundredvis af gange. Ja, det er Santin, og der står altså 1, 2, 3, 4, 5 fynske spillere. Prøv at lægge mærke til det. Og egentlig kun Santin og så delvis Prospect derinde. Ja. Målmandens rolle her, Per? Ja, men jeg synes, det er svært. Jeg synes, det forreste område skal under alle omstændigheder dækkes af, og der skal løbes med Antonsen, fordi det har vi jo set så mange gange. Han løb. Han spiller godt lige nu. Døje. Der kommer Prospect. Kan godt nå den, tror jeg. Prospect. Fastholder. Tilbage råber med det samme. Og de lader sig spille til OB. Fuldstændig her. Det Vingård med venstre ben. De skal altså passe på, at de ikke bliver lukket fuldstændig ud af den her kamp inden for de første 10 minutter OB. Bolaños. Stikker Santin. Søger at stikke af fra Anders Møller Christensen. Det er godt lavet her. Rigtig godt. 2-0. Martin Vingård med fantastisk begavet løb. Modtager bolden og er ikke i tvivl om, at han skal bruge den til. Bringer FC København foran med 2-0. Så enkelt er fodbold nogle gange. Ja, så smukt er fodbold nogle gange, fordi det er bare så klogt et mål. Så godt løbet. Fantastisk timing i den spurt, han sætter ind. Det er over en 20-30 meter, hvor han pludselig sætter tempoet. Men det starter faktisk med Santin, der tager det dybe løb med Anders Møller Christensen og får trukket det her OB-forsvar, således at der egentlig opstår muligt. At se her den lange aflevering op til Santin, så er der egentlig et stort rum at komme til at spille i. Prøv at se her, hvor lidt der egentlig bliver bakket op. Santin kigger op, spiller den der. Man tror, den skal køre igennem til Dam Ndøj. Martin Vingård tager den bare til sig. Super teknik. Holland, han aner simpelthen ikke, hvor han skal løbe hen her. Om han skal dække Ndøj, eller han skal tage Vingård. Nej, og det med at tage ingen af dem, og så er der selvfølgelig plads. Og det samme tilfælde for Esben Ruud og et par af de andre, ikke? Altså prøv at se det her. Det er jo på grænsen til en meniskade, så hurtigt går det. Det ved jeg ikke, om man kan sige. Nej, det kan man vel egentlig ikke. Men det er et godt mål. Ja, det var sådan noget røv, men sådan er det jo. Ja. Men det er rigtigt, de når ikke at reagere. Det går simpelthen så lynhurtigt. Claudemir, stille og roligt og Europabold. Vingård runder en mand. Vingård i gode aktioner her. Sikke drev han har, når han løber med bolden her. Og overblikket til Prospect, så er der skudåbning. Eller en anden mulighed, der kommer der 3-0. Det er ren lejestuelse, så er Santin med sit andet mål. FC København sætter det hele på plads, inden vi overhovedet nærmer os en afslutning på første halvleg. Det er, ja, sådan spiller man hold tyndt, men det er igen, det er tyndt af OB. Ja, men jeg vil fokusere på det flotte i spillet, Carsten. Jeg synes, Vingård, som du selv siger det, et drev, en hurtighed, fører bolden frem og får kigget rigtig op. Modsat side fri. Igen er de blevet skævtrukket, OB'erne, og trukket for langt, så der er plads til at komme frem. Prospect, der ligger den perfekte side. Prøv at se her, Vingård holder tempoet,
han på det rigtige ben, således han ikke kan blive taklet. Det kan nå til Postbæk, der bare slår den tilbage til Sanchin der på straffesparkspletten og i mål. Men det er rigtigt, OB. Det er ikke sådan, at man kan ikke sige, at Postbæk det sted bliver stresset her, vel? Nej, hverken Postbæk eller Sanchin. Og det er muligt, det er de sidste 2 sæsoners guld- og sølvvindere, der mødes her i parken. 2 mål altså, scoret af Cesar Sanchin, står i Solbakkens mænd, og hjemmepublikummet er udelt tilfredse. 5 minutter mod Randers FC, altså i det seneste, eller det forrige opgør, som FC København spillede i Superligaen. Jamen så kan de ligesom presse med det sammen. Og stå hold. Liverle Kvist, der står lavt. Og Sanchin med et hat-trick. Og men ikke af den ægte slags. 4-0 til FC København, og det er altså... Det kan godt være, at de har skiftet Postbæk ud, men så har de altså Liverle Kvist, der lige tager en tur ud af motorvejen over i højre side der. Og lægger den perfekt ind. Og en del af spilkonceptet selvfølgelig er William Kvist. Han på ydersiden får skabt den bredde, der skal til. Aflevering ud til ham er fremragende. Hans løb, timing i indlægget er også helt perfekt. Superligaen har fået en ny topscorer. Vi ser ham i billedet her med pandebåndet. En berøring, ja, med indersiden, og så kommer den der, ligger lige det rigtige område. Atle Haaland kan slet ikke komme til den. Og husker jeg meget galt, hvis han også engang scorede et hat-trick mod AGF i en kamp, der endte med en hulens mål. Var det ikke sådan, det var, Per? 5-0, ikke? Var det ikke mere end det? Og det er jo, jeg mener, han scorede hat-trick i den kamp også. Så er Sanchin. Og nu kan FC København altså begynde at nærmest umuligt at få øje på nogen, der overhovedet kan udfordre FC København i kampen om det danske fodboldmesterskab. Ja! Døj! 5-0! Rekordsejren er i hus! Det lykkes også for dem her. Det er helt tydeligt. Han har virkelig gerne vil holde gang i den der stive, som han har bevæget sig i igennem lang tid med mål. Og nu blev det altså mål for 5. gang i den her kamp. Bare ikke for 5. gang af en Døj, men han kom på tavlen også. Og så kan man sige, at det er uacceptabelt, at han kommer så nemt til både chance og scoring. Men det er raffineret lille vending, han har derinde. Til det her kommer over til hans højre ben, drejer i samme moment, som han bliver taklet bagfra. Anders Møller Christensen fører selv op på den. Jeg vil sige, der skal altså lidt mere, skal være lidt mere vågne OB's forsvar. Sådan er det bare, men det er fantastisk sparket ind. 6 mål i 4 kampe mod OB. 5-0 til FC København over Fynboerne. Det er som om, der er nogle ting, der er blevet sat helt og aldeles på plads her i aften. Det har været FC København overalt. FC København nærmest efter behag, og FC København har i hvert fald hægtet OB definitivt af i kampen om det danske fodboldmester.